Det er fisk. Oj! Den er stor, den her, far. Den er rigtig stor, den her. Okay. Så er det godt, du ikke har noget liter på, for det er rigtig spændende. Ja? Ja. Så man skal have nettet ud. Ja. Jeg håber, mit GoPro er tændt. Jeg håber, mit GoPro er tændt. Jeg trykkede på den. Oj! Den er fin, den her. Jeg tror, det er lidt svært at bedømme. Det er tændt. Okay. Du går lidt længere frem. Det er jo bare UL-stang, du kører. Det er light. Den er fin, ikke? Ah, jackpike. Er det ikke det? Jeg ved det ikke. Kommer den mod mig? Den er fin, den her. Er den i nettet? Ja, vi tager den i nettet. Nu går den amok. Ja, den sidder heldig. Det virker. Ikke dernede under. Øj, den har også fået lidt hak, den der. Den er fin, den der. Sådan. Og du sagde, at jeg skulle skifte. Du er sådan en pølse. Det er fedt, når det lykkedes, ikke? Ja. Det er fedt. Første fisk. Tillykke med det. Tak. Holder du nettet, så kan jeg få den op. Ja, og den er hoppet ud den næste i dag. Jeg tror måske, den sidder i stingeren. Den er virkelig lidt rundt om. Nej. Lidt problematisk. Er den fri? Den der teknik, den er altså meget vild. Så. Er den fri nu her? Tag den her. Kludret. Den kan du lægge. Hvor? Du holder nettet. Hold nettet. Lidt kludret. Sådan. Holder du nettet igen. Den går amok, den der. Ej, den tror jeg ikke, den går amok. Skal jeg ikke holde den? Det må du da godt. Det vil jeg gerne. Nu skal vi have kameraet af. Hvorfor? Hvad? Hvorfor skal jeg have kameraet af? Vel skal du ikke se den? Kan man da godt. Nå, så tag den her. Kan du få den op i gælde, far der? Ja. Jeg tror, man kan se den. Tror du det? Ja. Det kan være alle aborerne er i en gruppe et eller andet sted. Men det kan jo, er du sikker på, at der ikke går en å herude? Det sagde du, der gjorde. Jamen, det lignede også på kortene, at der gjorde. Det kan jo godt være, at de alle er svømmet derop. Jeg filmer den. Den er fin, den der. Den har bare inhaleret det. Hold da op. Hold da op. Man er bange for lige at skal... Jeg finder allerede tangen. Hvor er tangen? Nå, men hvor er tangen? Det er det, jeg tænker. Jeg har bare Hvad? fingeren lige ved trykkogen. Har du? Så man lige over her. Ja, gør det. Så det ligger her tangen. Samme størrelse. Ja, rimelig tyk. Rigtig tyk. Homemade igen. Så. Øj, den er fin. Ja, jeg har bare kludret den her. Bare tage nettet i stedet for. Bare tage nettet. Ja, nu skal vi net. Low battery. Hvad? Vi kan lige have den ned under vandet. Sådan her.
på den alle hullerne, de er lukket? Det ved jeg ikke. Kan vi ikke prøve? Du er på din egen flue? Ja. Kom lige af med den, den er rimelig kold, den her i vandet. Hvor er det med fint, den her? Op, sammenligner, sammenligner. Ja, du føler den bare vente til en svømmer. Nej, sammenligne. Nej, så er den helt fast nu. Nej, den er næsten op. Den er så tyk, den her. Det er den største i dag, den her. Er den ikke stor? Det var tyk, det der. Så kan få Kan den. du lette? Kan du? Nej, jeg tager den her. Så er den i gælgrebet. Det er Ja. Kan du holde den her nu? Så tager jeg. Nej, jeg kan ikke holde gå på. Jo, jeg tager her. Bare læg det, bare læg det. Det er bare lige her. Så yderligt. Prøv at se, hvad den er. Den har en kæmpe skalle i munden. Ja, og kig på maven. Prøv at se. Okay. Er det en bras, eller hvad? Det her, hvad var det, hvis vi gør det? Fuck, den er tyk. Nej, den er